dækker vi jo stadig med til undskyld for, at det var sådan, men jeg håber, I havde nogen god snak til gengæld. Og så kommer, så kan vi give en hånd til Peter, der skal fortælle om, de, hvad han skal fortælle om. Jeg skulle lige se, om man kunne hæve den lidt. Ja, det kan man. Godt. Jeg råber lidt højt, så jeg vil jo gerne høre, jeg vil gerne, at alle kan høre mig. Ja, ja, det kan jeg. Går det godt? Ja. Også nede på bagerste række? Ja. Ja, ja. Det er godt. Jeg skal give en introduktion til verdensaltets 12 grundfæstninger. Jeg er jo ligesom I glad for Martinus åndsvidenskab og den her læsning, som jo heldigvis har optaget mig de sidste årtier. Der kom jeg til at støde over en enkelt sætning. Det vil jeg komme ind på sådan lidt senere, jeg vil i hvert fald prøve at så give et kort rids af foredrag, som jeg holdt i begyndelsen af den her måned i Brøndby. Og jeg har holdt det samme foredrag sidste weekend i Thisted. Og det her er så sådan en lidt kort komprimeret udgave af det samme. Og det er jo sådan, at hvis man skal se på kernen i Martinus' værk, så skal vi til et bestemt symbol, og nu er det her, det er selve hovedsymbolet, det er der, hvor vi ser hele, vi ser de åndelige, seks åndelige riger, og vi ser jordklodens domæne, og vi ser stjernen ude til højre, som angiver, hvor vi nu på et eller andet tidspunkt, når vi bliver modne til det, får vores kosmiske bevidsthed. Og så ved vi jo også, at vi har et univers, som vi er en del af. Vi er småborgere i et stort univers, og vi er en del af guddommens kan man sige, væsen. Det ser vi her i det her symbol ved, at vi ser at, den skabende kraft i universet midt i den store stjerne. Og Martinus bruger den her store stjerne symbolsk, og det gør han også i det her symbol, som foredraget egentlig handler om. Og vi ser os som små anonyme individer i den aller yderste række, som ganske små hvide prikker i forhold til den skabende kraft i universet, guddommen. Og vi ser jo så også, at vores gudsforhold i den her udvikling, som vi ved, der foregår, der ved vi, at det ændrer sig. Så der, hvor vi kommer ind som mennesker, som begynder at få lidt lille smule intelligens og lidt bevidsthed, det er som naturmennesker. Der har vi en instinktiv forståelse, en instinktiv fornemmelse af at være en del af en højere enhed. Og det ser man i naturforskningen. De er meget loyale over for naturen. De er meget loyale i deres omgang med, hvad de har omkring sig, og de ved, at naturen er et levende væsen. Det ved de om. Vi kan høre fragmenter fra shamaner, fordi de har også haft mennesker, som har haft tættere adgang til den åndelige verden, og de har haft ceremonier, og de har æret jorden, og de har ofret til guderne, ofte på en hvad vi vil sige, en lidt barbarisk måde, men de har i hvert fald været opmærksom på, at det var et helt levende univers, de var en del af. Efterhånden som de her naturmennesker, de bevæger sig ind i kulturens sfære, så bliver de bliver troende på den kristelige måde, og det er dem, vi ser ofte som troende mennesker, som får tæt forhold til Bibelen. Og det flytter sig jo hele tiden, sådan at de jo til sidst mister troen. Og det er, hvad siger Martinus, det er den sidste rest af bevidsthed,
der er fra den tidligere åndelige oplevelse, man har fra de tidligere åndelige riger. Så vi er stadigvæk troende, men mister sit gudsforhold. Så det er den sidste rest af en tidligere kosmisk bevidsthed. Og vi kommer ind i selve kulturmenneskets fase, hvor vi forkaster alt, hvad der hedder guddommelighed og religion. Og i den her, kan man sige, vandring i de her bevidsthedstilstande, så kom jeg sådan til at se på, synes jeg selv lidt opgivende, den nordiske gudelærer, som var en form for mørk kulmination. Og der skriver Martinus i en artikel, der hedder Bibelen i Bibelen, han skriver, det er rigtigt, at der findes en zone i tilværelsen eller på udviklingslinjen, hvor man netop tror at finde den højeste lykke ved at overtræde livslovene og bevidst skabe lidelse og smerte for alle de medvæsener, som man betragter som fjender, ja ligefrem opfatter denne handlemåde som guddyrkelse, som en nødvendighed for at komme i himlen, blive salige. Er det ikke netop det, der er gældende i den nordiske gudelære med dens himmerige Valhall og for alle de største, stærkeste rækker og mordere? Så man kan sige, at vi har endda en ret stærk kontrast imod det, vi ved, vi er på vej imod. Og jeg synes jo, hvis man sådan er lidt tungsindig over at have set TV-avisen, eller har læst dagens avis, så er det jo ikke særlig opmuntrende. Men prøv at tænke, ja, gå 1000-1300 år tilbage og se, hvor meget bevidsthed kan ændre sig på kort tid. Det er jo næsten en form for kvantespring. Og så prøv at tænke fremad. Martinus bruger en vending, der hedder 3000 år, det kan jo være lidt langt overskue. Men prøv bare for eksperimentets skyld at tænke 500 eller 1000 år frem. Og se, hvad I kan møde. Og det er mit indtryk, at udviklingen går jo hurtigere og hurtigere. Det hedder vist på et fint, eller på en fin måde, det hedder, udviklingen er eksponentielt stigende. Det vil sige, at jo mere den stiger, jo mere øges hastigheden i graden af væksten. Så jeg synes jo, at det er meget, meget opmuntrende at tænke sig, at bevidsthed faktisk kan flytte sig så meget på så kort tid. Så I kan se her, Odin af Thor regerede for 13, 14, 15, 1600 år siden, og se, hvilke mørke kræfter der var, der omgav dem. De to børn, der står og prøver at gøre opmærksom på Odin og Thor her, der sidder i en lidt indtilkøbbare situation, man kan se, at de har i hvert fald blik for, at alt omkring var mørkt og truende. Og hvis man ikke stillede sig sådan op overfor alt, der ikke passede ind, så var man en svækling, en taber, og man havde ikke meget status. Så tænk sig, hvor meget udvikling der er sket. Vi ved jo så selvfølgelig, at troen går jo sådan, at vi, kan man sige, stadigvæk har, uanset udviklingsgrad, uanset hvor vi kommer hen i udviklingen, så har vi stadigvæk en tro. Den ændrer sig bare. Så materialisten, den gudløse, har jo stadigvæk en tro på, at det hele er vældig gudløst. Så man kan sige, at vi jo så når hertil, hvor vi er nu, også her i hvert fald, hvor vi kan kalde os åndsforskere. Og så skriver Martinus i Logik, der skriver han, for udeforstående, hvilket vil sige væsener, der ikke kan tro på noget som helst af de hidtidige fremsatte naturalistiske eller religiøse dogmer eller påstande om verdensanalysen, vil det store spørgsmål, hvad er sandhed, stadig være meget aktuelt. De nævnte væsener har, skønt de ikke tror på de autoriserede religiøse eller de moderne materialistiske dogmer, alligevel en ukuelig instinktmæssig trang til viden om det ukendte. De har i virkeligheden en ubevidst skjult tro på, at der findes en for logik, intelligens eller fornuft,
endnu mere tilfredsstillende detaljeret løsning end den, de førstnævnte traditionelle dogmer og forstande repræsenterer. De er således troende væsener, men uden at deres tro dog har fået noget accepteret bestemt ideal. De er alle i virkeligheden også repræsentanter for et andet stort spørgsmål. Hvad skal jeg gøre for at blive salig? Eller vi kan sige, hvad skal jeg gøre for at blive lykkelig? Og der kan man se, at det at tro, det ændrer sig. Vi har en maleri af Mother Teresa her til venstre, som er en sådan en arketype repræsentant for det troende menneske. Jeg har sat sådan et Big Bang i midten, som jo er den bagvedliggende forklaring i, hvad den skabtes verden bunder i eller opstår af. Og vi har så heldigvis Martinus og Helle os til, når vi nu har begivet os ind på åndsforskerens vej. Og der siger han så, hvis vi så skal nærme os kilden i, eller den røde tråd, som Martinus kalder det, i livets bog, så skriver han her i en artikel Et jubilæum, og den er fra 1942. Og grunden til, at han kalder den et jubilæum, det er, fordi han holder et foredrag i et 10-års jubilæumsår for udgivelsen af første bind af livets bog. Og der var sagen jo meget intens i begyndelsen. Martinus havde udgivet første bind, og efter det gik der faktisk en lang, lang tid, før han kom i gang med andet bind. Fordi der opstod så meget turbulens omkring hele hans sag, han var nødt til at forklare utrolig mange ting til de mennesker, som læste det første bind, og han havde utrolig mange spørgsmål. Han var nødt til at åbne livets bogs bureau, han var nødt til at have gerner til at hjælpe sig med at skrive artikler til at besvare henvendelser til at svare folk, som ringede. Og der blev brugt rigtig, rigtig meget energi på at forklare begyndelsen af den her helt nye impuls, som var på vej ind i jordklodens bevidsthed. Og der skriver han så fra den her artikel her: derved bliver livets bog et kildeskrift, et depot eller mentalt forrådskammer, i hvilket læseren, uden at behøve at betjene sig af andre værker, kan finde ikke blot den røde tråd i selve livets hovedanalyse og struktur, og så siger han så her, se symbolet de 12 grundfæstninger, men også analyserne af alle de andre kosmiske detaljer, det er nødvendigt at kende, hvis han med sin egen vilje vil være med til, teoretisk, at omforme sin mentalitet i kontakt med den opvågning til kosmisk bevidsthed, livet selv praktisk modner og forbereder ham til. Når læseren er tilføres ind på ret store bianalyser, og det er så lidt af hovedpunkten her, når læseren er til bliver ført ind i ret store bianalyser, sker det således udelukkende for at give dem de forkundskaber, det ikke kan forudsættes, at de i forvejen har, men som ikke desto mindre er absolut nødvendige for, at tilegnelsen af den fulde forståelse og erkendelse af livets største analyser eller den røde tråd i bogen kan finde sted. Så jeg kan se, det her er så der, hvor Martinus indkredser selve kernen i sit værk. Så det, han siger med den her artikel der, det er, at der er en rød tråd, en linje, og at alt det andet er bianalyser. Så nu kan I se her, hvor vi er på vej hen. Det er sådan, at han, Martinus skriver i livets bog 3, at den røde tråd i form af analyserne af det treenige princip af de 12 grundfaser og de 63 livssubstanser har vi draget livets kosmiske struktur stærkt koncentreret frem, og dermed gjort den røde tråd i livets bogs omfattende analysemateriale lettere tilgængelig for den begyndende ærlige forsker. Og det var sidste sætning, som jeg læste, som tænkte, nu må jeg altså prøve at lave et foredrag om det her. Så han skriver her, analysemateriale lettere tilgængelig for den begyndende ærlige forsker. Jeg må jo så være helt ærlig og sige,
det var ikke det her, jeg startede med. Det er sådan en, det er en mental bjergbestigning at gå ind i det her symbol. Men det symbol er det, som han selv markerer som noget af hovedkernen i hans forfatterskab. Det er ikke hovedsymbolet, men det er hovedkernen, og man kan se, at han manifesterer en stjerne, som må sættes være lige med den stjerne, som var ledetråden i at finde Jesus, hvor han blev født i Bethlehem. Så det blev i sin tid markeret ved en stjerne, som jo er kendt, som vi har hørt historien fra vores barndom. Men der var en ledestjerne, som var helt central i, at der var en ny bevidsthedsimpuls på vej ind i jordens atmosfære, ind i jordens bevidsthed. Og det er så den stjerne, som han her i den her 12-stjernede stjerne her markerer som værende noget af den røde tråd. Og vi kan se, selve symbolet er med vi har 12 rubrikker, starten heroppe, og 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og så videre op til 12. Og hver af de stjernefelter angiver et vigtigt tema i den røde tråd, den fulde forståelse og kernen i en form for nøjagtig og præcis beskrivelse af åndelige faktorer. Og i det, jeg forberedte det her foredrag, så tænkte jeg mig lidt om, og vandrede sådan lidt tankemæssigt frem og tilbage, og så tænkte jeg, hvis nu man ser, jeg så for mig sådan et eksempel, hvis nu der kom tre personer imod mig, skulder ved skulder, og den ene var kemiker, den anden var fysiker, og den tredje var matematiker. Og de tre spurgte mig, ja, vi har sådan en lille, bitte smule forståelse for, at der kan være åndelige realiteter til. Men hvor har du dokumentation? Mm. Og så vil jeg jo gå til det her symbol her. Fordi det, som de tre videnskabsmænd vil have som deres kan man sige, grundlag, og forståelse af den fysiske verden, det vil jo være det periodiske system, som er sådan en decifrering af alle de grundstoffer, vi har i den fysiske verden. Og ud fra det, er der jo for mange, der mener, at det er de grundstoffer, som alt er bygget op efter. Det er det jo også set fra et materialistisk synspunkt. Men de åndelige grundstoffer er jo ikke til stede her. Så vi skal tilbage hertil, og nu er jeg jo meget hurtigt og elegant hoppet fra at læse indledningen af en bog, og så nu hopper jeg til konklusionen, fordi ellers så skal I have et foredrag på en time, og det rækker vist ikke lige her tidsmæssigt. Så man kan sige, at de 12 grundfate, eller livsmysteriets løsning, det er sådan, at når vi kigger på det sidste, den sidste stjernefelt, det er det, som peger opad. Det er konklusionen. Og der står der, at i de forudgående 11 stjerne afsnit, de bekræfter følgende sammenhængende grundanalyser. Det levende væsens udødelighed, dets skæbnedannelse, dets evige livsforlyngelse i spiralkredsløbets riger, bevægelse fra mørke til lys, kærlighed er verdensaltet grundtone, og verdensaltet består af levende væsener, som lever inde i levende væsener. Det er en grundanalyse. Og hvis vi så dertil skal lægge de 63 livssubstanser, så har vi det, at Martinus afslutter den røde tråd her med at sige, at
Dermed er vi kommet igennem alle de væsentligste af de fortællinger i det levende væsens analyse, der er urokkelige, og uden hvilket samme væsens eksistens eller oplevelse af livet ville være en total umulighed. Der findes selvfølgelig mange flere detaljer i nævnte væsens analyse, men de er ikke så fundamentale som de her påpegede, der i virkeligheden er en fundamental videreført uddybelse af livets 12 grundfacetter. Og ligesom et hvert af disse grundfacetter er absolut nødvendigt for, at livets oprindelse, livets oplevelse kan finde sted, således er hver enkelt af de nævnte 63 livssubstanser ligeledes en absolut betingelse for det fuldkomne væsen, det fuldkomne livs eksistens. Hvis der blot mangler en af de nævnte substanser, ville vi aldrig nogensinde kunne opleve livet, for der var intet liv at opleve. Så kan I se, når vi har symbolet, de 12 grundelementer plus de 63 livssubstanser plus analysen af det levende væsen, så har vi den åndelige substans i det, som fysikeren, kemikeren og matematikeren vil bede om. Nu vil jeg ikke komme detaljeret ind på de 63 grundsubstanser, det tager for lang tid, jeg har bare nævnt dem her, I kan se. Det er jo de fleste af de begreber her, dem kender vi. Jeg måtte lige da jeg skrev listen ned her, måtte jeg da lige kigge på et par stykker af dem, fordi dem havde jeg ikke lige mødt før. Men det her vil være den absolute kerne og den så at sige endelige dokumentation for, at der findes en åndelig verden, og at der findes entydige åndelige kræfter, som jo forestiller os, at der er jo en kreds af mennesker, der nu studerer det tredje testamente og er glade for Martinus' værker, og for hvem åndsvidenskaben er en stor åbenbaring i det daglige liv. Men det er jo stadigvæk set i forhold til jordens befolkning, at det er jo stadigvæk en meget, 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 meget lille gruppe. Så når den her gruppe vokser, det vil den jo komme, så vil det her blive en central dokumentation. Kan vi lige prøve at sætte den?